Hej og velkommen til. Så skal vi i gang med EFT-TFT behandlingen, og vi arbejder jo stadigvæk i forhold til vægten og til at kunne komme til at slappe lidt mere af i din fysiske krop også, så vi kan få sat nogle gode ting i gang her. Så du følger bare mig. Vi starter lige med at banke håndkanterne sammen. Det kan du enten gøre ved at banke lidt sådan her, men du kan også bare banke lidt på den her måde, hvis du synes, det er rarere for dig eller nemmere. Men når vi banker håndkantene sammen, så er det simpelthen lige for at vende energierne i kroppen, så de arbejder godt med os. Og så gentager du bare efter mig. Selvom jeg ikke kan slappe af i min krop, før jeg har tabt mig, så elsker, accepterer og tilgiver jeg mig selv fuldt og helt alligevel. Selvom jeg ikke kan være glad og lykkelig, før jeg har tabt mig, så elsker, accepterer og tilgiver jeg mig selv fuldt og helt alligevel. Tager du begge hænder, ligger op over brystet, laver cirkelbevægelser. Husk det, altså du skal køre op og rundt, fordi her vender du også energierne i kroppen, så de arbejder godt med dig. Selvom jeg let går i panik, fordi jeg ikke taber mig, så elsker, accepterer og anerkender jeg de følelser, jeg har. Selvom jeg meget hurtigt kan gå i panik, når jeg ikke taber mig, så elsker, accepterer og tilgiver jeg mig selv fuldt og helt alligevel. Godt. Du banker på toppen af hovedet, og du følger bare fortsat mig. Jeg skal nok sige, hvad det er for et punkt, vi er ved, hvis du tænker, det er rart at lukke øjnene. Så vi starter på toppen af hovedet. Jeg går i panik over min vægt. Mellem øjnene. Min vægt fylder alt for meget for mig. Ydersiden af øjet. Når jeg går i panik, kan jeg slet ikke styre noget som helst. Under øjet. Jeg kan ikke være glad, før jeg taber mig. Under næsen. Der er faktisk rigtig mange ting, jeg ikke kan, før jeg taber mig. Under munden. Og det er virkelig begrænsende. Kravbenet. Tag lige en god dyb vejrtrækning her. Jeg er træt af, at min vægt skal begrænse mig i alt, hvad jeg gør. Under den ene arm. Jeg går virkelig i panik over min vægt. Bare tanken er nok. Toppen af hovedet. Jeg kan ikke lide at kigge mig selv i spejlet. Mellem øjnene. Jeg hader det, som spejlbilledet kommer tilbage med. Ydersiden af øjet. Og når jeg kigger i spejl, bliver jeg dybt frustreret og vred på mig selv. Vred over, at jeg har ladet det stå til i så lang tid. Under næsen. Har jeg nu også ladet stå til? Under munden. Måske har jeg virkelig gjort alt, hvad jeg overhovedet kunne. Kravben. Husk lige en god dyb vejrtrækning her. Men det har bare ikke været nok. Under den ene arm. Jeg sidder stadig fast omkring min vægt. Toppen af hovedet. Og min vægt rykker sig ikke ud af flækken. Mellem øjnene. Jeg har så meget panik i min krop. Ydersiden af øjet. Panik over, at jeg ikke kan tabe mig. Under øjet. Panik over, at jeg ikke bare kan tage mig sammen. Under næsen. Jeg er så træt af at leve sådan her. Under munden, for min vægt kommer til at styre alt for meget for mig. Kravbenet, og så lige en god dyb vejrtrækning.
Jeg føler mig så overvældet under den ene arm. Det er virkelig svært for mig at være i min krop. Toppen af hovedet. Det er svært for mig at være i min krop, når jeg egentlig ikke ønsker at se ud, som jeg gør. Mellem øjnene. Men jeg bliver så overvældet af at skal tabe mig. Ydersiden af øjet, at jeg simpelthen ikke kan. Under øjet, jeg går i baglås. Under næsen. Det er simpelthen så svært at være mig i forhold til det her vægttab. Under munden, for det fylder alt i mit univers. Kravbenet og så en god dyb vejrtrækning. Jeg vil så gerne ændre mit syn på mig selv. Under den ene arm, men det kan jeg nok ikke. Det er nok for svært. Toppen af hovedet, men jeg er villig til at prøve. Mellem øjnene, det kan jeg nok ikke. Det bliver nok alt for vildt. Ydersiden af øjet, men jeg har besluttet mig for, at jeg er villig til at forsøge. Under øjet, måske er det slet ikke så svært at tabe sig. Under næsen, måske er det bare noget, jeg bilder min hjerne ind. Under næsen, under munden. Men det er virkelig frustrerende, fordi hvis jeg havde tabt mig, så var det jo nemt. Det er ikke nemt. Kravben, god dyb vejrtrækning. Men jeg beslutter mig for nu, at jeg er villig til at forsøge. Under den ene arm. Jeg vælger at tro på, at det er nemt for mig at tabe mig. Toppen af hovedet. Jeg vælger at tro på, at det er nemt at skabe en sund livsstil. Mellem øjnene. Det kan godt være, at det bliver svært. Det kan godt være, at jeg skal kæmpe. Ydersiden af øjet. Men jeg er villig til, at jeg gerne vil tabe mig. Under øjet. Og hvis jeg gerne vil tabe mig, så er jeg nødt til at træffe nogle andre valg. Under næsen. Og de valg, det er dem, jeg hjælper min krop med, at det skal blive nemmere med nu. Under munden. Men det er bare så svært at være optimistisk, for jeg har prøvet alt. Kravben, god dyb vejrtrækning. Min kritiske stemme kan lynhurtigt lige spotte, hvad det er, der er galt. Under armen. Jeg vælger at lytte til min kritiske stemme, respektere den og anerkende, at den er der. Toppen af hovedet. For jeg ved, at et eller andet sted, så forsøger den bare at passe på mig og beskytte mig. Mellem øjnene. Men jeg kan godt passe på mig selv nu, for det er et valg, jeg tager. Ydersiden af øjet. Når den kritiske stemme kommer, så ved jeg, at den kommer, fordi jeg har brug for at passe på mig selv. Under øjet. Og så vælger jeg at passe godt på mig selv. Under næsen. Og jeg vælger at gøre den kritiske stemme som en ven i stedet for min fjende. Under munden. Jeg vælger, at alting skal være let for mig. Kravbenet, god dyb vejrtrækning. Og nej, det bliver måske ikke nemt under armen, men nu har jeg taget et valg om, at jeg tror på, at det bliver nemmere. Toppen af hovedet. Jeg tror på, at jeg godt kan. Mellem øjnene. Jeg vælger at tro på, at alting kommer legende let til mig. Ydersiden af øjet.
Jeg vælger at tro på, at jeg fortjener det allerbedste. Under øjet. Jeg vælger at tro på, at jeg er det værd. Under næsen. Jeg vælger at tro på, at jeg er nok præcis som jeg er. Under munden. Jeg vælger at tro på, at alt er muligt for mig. Kravben. God dyb vejrtrækning. Jeg gør plads til, at alt det nye kan komme ind i mit liv. Under armen. Jeg vælger at støtte mig selv. Toppen af hovedet. Og jeg er villig til, at nu skal jeg tage hånd om mig. Mellem øjnene. Jeg er villig til at kigge på mig selv med nye øjne. Ydersiden af øjet. Måske bryder jeg mig slet ikke om det, jeg ser. Under øjet. Det er også okay. Under næsen. Jeg accepterer og respekterer og anerkender mig selv fuldstændig som sådan jeg ser ud i dag. Under munden. Og det er helt okay. Kravben, god dyb vejrtrækning. Men jeg vælger nu at begynde at se mig selv med kærlige øjne og se mig selv på en helt ny måde. Under armen. Jeg vælger at respektere mig selv og min krop. Toppen af hovedet. Jeg anerkender mig selv. Mellem øjnene. Jeg gør plads til, at det er rart at være inde i min krop. Ydersiden af øjet. Jeg gør plads til, at jeg elsker hver eneste kilo af min krop. Under øjet. Puha, det er en grim en. Det ved jeg sørme ikke lige, om jeg kan. Puha. Under næsen. Så kommer den her panik igen. Det er simpelthen umuligt. Under munden. Men jeg er alligevel villig til at gøre et forsøg, for jeg ved, det kun er mig, der kan gøre arbejdet. Kravben, god dyb vejrtrækning. Jeg anerkender mig selv fuldstændig som den jeg er. Under den ene arm. Jeg vælger at give slip på enhver panik, jeg føler i min krop. Toppen af hovedet. Jeg vælger at give slip på at være så selvkritisk. Mellem øjnene. Og jeg vælger, at nu skal mit liv starte på ny. Mellem øjnene. Ydersiden af øjet. Jeg har altid et valg, og jeg kan selv vælge, hvad der er rigtigt for mig. Under øjet. Jeg vælger at blive rigtig god til at lytte til mig selv og min mavefornemmelse. Under næsen. Jeg slapper fuldstændig af i mig selv. Under munden. Jeg er i fred med mig selv. Kravben, god dyb vejrtrækning. Jeg anerkender mig selv og står ved den jeg er. Under den ene arm. Og det er uanset hvor mange kilo jeg har med mig. For jeg er smuk og dejlig, præcis som jeg er. Jeg er smuk og dejlig, uanset hvad min vægt siger. Og det er min nye sandhed. Og sådan er det. Alt er godt. Godt. Du må banke lidt på tommelfingeren, så vi lige understøtter nogle af de her ting, vi har haft gang i. Tag lige nogle gode, dybe vejrtrækninger. Pegefingeren også. Langefingeren på spidsen. Ringefingeren. Lillefingeren. Godt.
Så banker du ind på mirakelpunktet, lukker dine øjne, åbner dem, kigger skru ned til den ene side, kigger lige ud, ned til den anden side, laver cirkelbevægelser hele vejen rundt, sørg for at komme godt ud i øjenkrogene. Gode dybe vejrtrækninger. Tager vi den lige den anden vej rundt. Godt. Og så nynner vi. Tæller til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nynner igen. Godt. Og så tag lige en god, dyb vejrtrækning og pust godt ud igen. Og så brug lige et par minutter herefter på at mærke, hvordan du har det i din krop. Husk, at du til hver en tid kan ændre på de her ord, jeg siger. Hvis der er et ord, og du tænker, det rammer ikke lige mig rigtigt, så find det ord, der rammer dig rigtigt. Så på den måde kan du tilpasse behandlingen endnu mere dig, som det passer dig. Brug gerne den her tappeopskrift eller tappemeditation hver eneste dag. Fordi jo mere du bruger den, jo mere gør du de her ting til dine sandheder, jo mere kan du egentlig rydde op i alle de her ting, vi har fat i. I dag har vi lavet den på den måde, at vi både har noget negativt med, men at vi også har noget positivt med. Og det er også rigtig effektivt. Så held og lykke med det, og jeg håber virkelig, at du for din skyld og for dig vil se den her video hver eneste dag og få banket, fordi du vælger, at det er vigtigt for dig. Så jeg ønsker dig fortsat en rigtig dejlig dag. Hej hej!